Altså YouTube. Jeg er ny på YouTube. Jeg gider gerne lave videoer, så jeg er en dreng på 11 år. Skal I se inde på kanalen hjemmesiden. Men jeg kunne godt tænke mig sådan at lave noget YouTube, for jeg bliver inspireret af mange af mine venner, så nu starter jeg. Og hvis I kan finde ud af at lave noget nede i beskrivelsen, så putter jeg et link til deres kanaler nede i beskrivelsen. Så jeg håber, I vil byde mig velkommen, og der vil blandt andet komme noget League of Legends og noget Minecraft, og så jeg ved ikke, sådan i hvert fald lige pt. Minecraft og League of Legends, og lad være med at undre jer over mit navn, jeg har i Minecraft. Jeg spiller på nogle server. Hvis jeg stadigvæk kan finde ud af at lave den her beskrivelse, så kommer I ind på det. Så det var bare det, så håber I byder mig meget godt velkommen, og